Velkommen til denne gennemgang af Datatrax Echo. I dag skal vi se på, hvordan du enkelt kan sikre fuld kontrol over regnskabet dit. Det første sted er at koble til regnskabssystemet eller laste op SAFT-filer under indstillinger. Det er raskt og sikkert. Derefter vælger du, hvilken periode du vil teste. Du kan vælge hele fjolåret, indeværende år eller en specifik datorække. Når Echo har kørt reglerne, får du en systematisk oversigt over alle afvik, kategoriseret efter alvorlighedsgrad. I bilagsmodus kan du se nøjagtigt, hvorfor et bilag er mærket som et potentielt afvik, f.eks. ved fejlføringsretning. Her ser du bilagsdetaljerne side om side med forklaringen, noget som gør det enkelt at vurdere, om det faktisk er en fejl. For eksempel ser vi her en kreditnota, som kræver opmærksomhed. Du kan også se det originale dokumentet direkte i systemet. Dette giver fuldstændig indsyn og gør kontrollen utrolig effektiv. Med Datatrax Echo får du en tryggere hverdag med fuld kontrol på vouchers og regnskabsdata. Tak for at du så på.